Med udgangspunkt i Rüdesheim tager vi rundt i Rhinområdet, sejler en smuk tur op og ned af den romantiske flod, slutter af med festfyrværkeriet Rhin i flammer, hvor mange af byerne langs Rhinen bidrager. Efter ankomsten til Rüdesheim indkvarteres vi på det berømte og historiske hotel Felsenkælder. Snart går vi de få skridt hen til byens varemærke, Drosselgasse. Der er lige så smal, som den altid har været. Drosselgasse er gaden, hvis man vil hygge sig og have det sjovt. Men Rüdesheim er andet og mere end Drosselgasse. En særlig nydelse i byen er den berømte Rüdesheimer kaffe, der her tilberedes efter alle kunstens regler. Thank you.
butikken her har rivende omsætning i julepynt året rundt. Mekanisk Musikmuseum holder til her på slottet, og man demonstrerer gerne de mange spændende musikinstrumenter. Rüdesheim ligger i Tysklands bedste vinområde Rheingau. Der er masser af muligheder for at prøve smage de dejlige vine. Der nok smager allerbedst, når vinbonden selv serverer og fortæller om den.
i det rigtige miljø. Turens første udflugt går til Benediktinerkloster Sankt Hildegard. Et betydeligt kompleks omgivet af vinmarker. Vi modtages af søster Veronica. Hun er dansk og har valgt livet på klostret. Med stor indlevelse fortæller hun om livet inden for klostrets mure. Jeg kan sige, at der er spurgt om alt, både over og under bæltestedet. Bare lægge ud. Nu ser jeg lige, hvem vi er. Vi er benediktinere, og benediktinerordenen er den ældste orden i den katolske kirke. Vi lever i en regel fra de 6. århundrede. Der er endnu en plads her foran. Den sidste kommer altid på den første plads. Altså, vi lever efter en regel, som er skrevet i de 6. århundrede. Og efter den regel lever endnu i dag tusinder af munker over hele verden, både munker og nonner. Den regel, det er en klosterregel, men den har så mange undtagelser, så den er i stand til at blive bevæget up to date i dag. Altså, vi kan leve efter den endnu i dag. Også Sankt Hildegard-klosteret producerer vin og sikrer dermed sine indtægter. Sammen med bøger og nonnernes egen produktion af kunsthåndværk og souvenirs, sælges vinene i klosterets butik. Inde i klosterkirken imponeres man ikke mindst af de storslåede freskomalerier. Oppe fra klostret er der en flot udsigt over vinmarkerne ned til Rüdesheim. Så skal vi på tur langs den klassiske Rhin op til Koblenz. En tur, der byder på synet af den ene maleriske borg efter den anden. Også den berømte Lorelei-klippe ved Rhinens smalleste sted kommer vi forbi. Den skal vi nok vende tilbage til.
Koblenz ligger, hvor Mosel løber ud i Rhinen. Poetisk kaldes stedet det tyske hjørne. Deutsche Eck, det er Mosel til venstre og Rhinen til højre. Statuen forestiller Vilhelm den Første, der tidligere regerer over Rhinprovinsen. Efter Deutsche Eck kører vi op langs Mosel til byen Triersgarten. Her kører vi op gennem Hunriksbjergene til Rhinbyen Oberwesel. Det sidste stykke tilbage til Rüdesheim sejler vi med en af de talrige turistbåde. Don't.
Den store by Mainz, længere op ad Rhinen ved Mainflodens udmunding, blev grundlagt af romerne for mere end 2.000 år siden. Det er den verdensberømte danske arkitekt Arne Jacobsen, der tegnede Mainz' nye store rådhus. Domkirken Mainz og Dom blev bygget for 1.000 år siden med Peterskirken som forbillede. Har for eksempel også to tværskibe, ligesom den i Rom. Kulturelt er kirken en lille guldgruppe med et smukt alterrelief og talrige gravmonumenter af høj kunstnerisk værdi. Torvet på pladsen uden for den berømte domkirke er som altid velbesøgt. Men der er mere end kirke og tårerhallen at se i Mainz. De morgenfriske kan nå at nyde fuglesangen i Rüdesheim inden dagens udflugt til Lorelei. Mens vi nyder udsigten fra toppen af den berømte klippe, repeterer vi lige savnet om troldkvinden Lorelei, der med sin skønhed forblændede flodskiberne neden for klippen, så de i stort tal kuldsejlede og gik til bunds i ringen. Den netop her er ganske smal og vandet derfor ofte uroligt. Hun sidder her nu heldigvis i sten. Thank you.
Tilbage i Rüdesheim besøger vi det bombastiske monument Niederwald Denkmal. Her står fru Germania og skuer ud over det tyske rige. Hun er virkelig en stor dame. 10,5 meter høj og 32 tons bronze. Hele monumentet er 38 meter højt og blev rejst som symbol på det tyske riges enhed efter krigene i 1860'erne og 70'erne. Det tog 6 år fra 1877 til 83 at opføre mindesmærket, der kostede mere end 1 million guldmark. Der var mange penge dengang. Ligesom fra Germania kan vi glæde os over den smukke udsigt. Turen ned til Rüdesheim foregår med svævebane. Da banen blev indviet for 60 år siden, foregik transporten med stolelift, ligesom på skisportsteder. Nu om dage foregår transporten i ret komfortable gondoler. Det giver langt større mulighed for at nyde den smukke tur over vinmarkerne. En spændende dags oplevelse afsluttes naturligvis bedst i en af Drosselgasses beværtninger, eller et af de andre folkelige steder Rüdesheim er så rig på.
Og så er vi nået til turens højdepunkt, Rhinen i flammer. Vi tager plads på en af de store turistbåde for at nyde et godt aftensmåltid, mens vi transporteres ned af floden og venter på, at mørket skal sænke sig. Når mørket sænker sig over Rhinen, vender de 40-50 skibe for at sejle tilbage. Og for byerne, vi sejler forbi, affyres det ene fyrværkeri efter det andet, sluttende med et overdådigt et af slagsen, dels fra Rüdesheim og dels fra byen Bingen på den anden Rhinbred. En flot afslutning på vores ferie ved Rhinen. Thank you.
Thank you.